Vi er denne gang taget til Grønnegades kaserne i Næstved, hvor Sydsjællands Reptilmesse den afholdes. Hvorfor synes du egentlig, vi skal have en vintermesse? Jamen, jeg synes, der gik for lang tid med, at vi havde en messe, især på Sjælland, fra den sidste i Rødovre og frem til den første igen. Så vi tænkte, at det kunne være sjovt at se, hvad mulighederne var for, om der var plads til en ekstra messe af en mindre størrelse. Og det viser opbakning, og det var der. Så vi tog springet, og så gik vi i gang med at arrangere den. Hvad forventer du dig af messen? Jeg forventer mig, at den opbakning, der har været, at der selvfølgelig kommer en masse spændende dyr på messen. Jeg forventer en masse gode samtaler og konversationer blandt deltagerne. Og så forventer jeg selvfølgelig også, at der kommer et publikum, som synes, det her det kunne være smadret interessant og kunne få øjnene op for hobbyen. Hvad er din baggrund med krybdyr? Min baggrund med krybdyr er, at jeg for 2 år siden erhvervede mig min første kronegekko, og har altid gået, siden jeg var en lille dreng, med en drengedrøm om at få en kameleon. Men vi må starte i det små, da det ikke er de nemmeste dyr at holde. Så vi startede sådan stille og roligt ind i hobbyen, og så har det taget fart lige siden. Så kronegekkoen for 2 år siden er nu blevet til en masse i Næstved i dag. Jamen lad os gå ind og se, hvordan det går med opsætningen. Lad os gøre det. Vi kom en tur herover til Monis. Lige om lidt, der åbner døren. Hvordan kan det være, I tager på den her messe? Jamen, det har vi, fordi at, vi vil gerne støtte op om den her messe her. Vi synes, det er et rigtig godt initiativ, og er fedt, at der ligger en messe så tidligt på året. Så derfor er vi selvfølgelig også repræsenteret i dag. Hvad forventer I af messen? Altså, vi forventer at se en masse folk. Den er rigtig godt promoveret, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Så vi forventer en masse god salg, en masse god snak og ja, et godt salg. Udover tilbehør, har I noget dyr noget med? Ja, men vi har lidt kongeboer med i forskellige lidt størrelser, lidt små børn, unger som jeg kalder dem, og så lidt større. Jamen, jeg har lidt forskellige dyr med. Jeg har haft en anole med, som faktisk røg temmelig hurtigt. Jeg har 2 kongepyterne med, og så har jeg lidt forskellige tæmpepyterne med. Nu er det første gang, messen bliver holdt, og den har været åben i 1-3 timer nu. Hvad synes du om messen indtil videre? Jamen altså, allerede i går, da vi var nede for at sætte op, og vi så, hvordan det hele var sat op, så allerede der havde vi faktisk en vis forventning til, at det ville gå okay. Taget betragtning af, at den tidligere messe, det var ren flop. Da vi kom op og så det her, blev vi positivt overrasket, og vi må sige, at taget i betragtning af, at der kun er gået 3 timer, der er jo mange flere mennesker, end vi havde regnet med. Så jeg vil sige, at jeg tror på, at det bliver et hit, det her. Der er mange folk her, som ikke er dem, som vi normalt ser i krybdyrshobbyen. Der er mange her, fru Jensen osv. Hvis de er nye i hobbyen og gerne vil have dyr, hvad vil du anbefale dem? Jamen, det kommer an på, hvad de er til. Altså, er de til geckoer for eksempel, så har vi for eksempel masser af kronegeckoer med. Som jo er en rigtig god begyndergecko til herre og fru Jensen, som gerne vil have lidt at kigge på. Vi har også kongepyterne, som jo også er super nemme for en nybegynder. Og så har vi også lidt forskellige tæppepyterne, som er lidt op i alderen, så det ikke er sådan nogle små fejstige unger. Så det vil sige, at hvis messen formentlig bliver til noget igen næste år, så kommer du også? Det er 100% sikkert. Vi har allerede aftalt med drengene, at næste år, når vi forhåbentlig har de flere unger, så skal vi have minimum 6 meter.
Det er første gang, vi ser forsikringsselskaber på krybdyrsmesser. Hvad kan Agria Dyreforsikring tilbyde? Jamen, vi kan jo tilbyde både sygeforsikring og også livsforsikring, hvis dyret er ID-mærket. Og det er jo både til slanger, skildpadder, gekkoer, leguaner. Og så kan vi jo hjælpe til med dyrlægeregning, så man ikke lige pludselig står med en stor dyrlægeregning og måske ikke kan betale, og man er nødt til at sige farvel til dyret. Er det meget udbredt med forsikringer på krybdyr? Desværre ikke, men det tror jeg, det hænger lidt sammen med uvidenheden, at man kan forsikre. Der er ikke så mange, der ved, at man rent faktisk kan forsikre de her krybdyr. Og derfor så er det jo en oplagt mulighed for os at komme her i dag til sådan en reptilmesse og ligesom udbrede kendskabet. Er det meget dyrt, hvis man skal have forsikret for eksempel sin slange? Man kan sige, at det kan gå hen og blive meget dyrt, hvis man ikke har en forsikring. På en slange, der ligger det cirka på 600 kroner om året for en sygeforsikring. Og har man flere slanger, så får man selvfølgelig også noget samlingsrabat. Hvordan kan være til Aarhus udstiller på Sydsjællandsk Reptilmesse? Jamen, det gør vi jo, fordi vi kører lidt i samarbejde med Team Sydsjællands Reptilmesse. Samarbejder lidt, snakker lidt sammen om, hvad vi gør og hvad vi ikke kan gøre, og hvad er godt og hvad er skidt og sådan noget. Og han spurgte, om han måtte komme, og så sagde vi, at vi ville gerne invitere dig op på Aarhus Messen sidste år her, og udstille og se, hvordan vi sådan gjorde det der. Og jamen, det fik vi jo så samme tilbud her om at komme herover og lige og lægge lidt banner op og lidt reklame for messen og sådan noget. Så det er sådan, vi kører der. Vi vil selvfølgelig gerne komme herover og se hans messe og bakke op om den også og sådan noget. Er der kommet nogle dato på Aarhus Messen? Ja, det er der. Det er 3. september. Jamen, vi glæder os til at komme forbi. Ja, velkommen. Vi står med Frank Rasmussen. Hvad er du med på messen i dag? Jamen, jeg har kornsnogen i forskellige farvevarianter og også nogle mønstervarianter. Og så er der sønnen ved siden af, som har en del insekter med, og lidt af nåler har han også med. Og ja, skorpioner, og det er så primært det, som vi kører med. Kommer I meget på de danske messer? Vi kommer på så at sige alle sammen. Hvad synes I om messen i dag? Nu er det jo første gang, den bliver holdt. Jamen, der er godt ryk ind. Der har faktisk været ryk ind de 2 timer, som messen har været åben nu. Og hvor mange der er her, det ved jeg ikke, men jeg vil tro, at 500-600 mennesker der måske nok. Så man godt forventer at se jer her igen? Selvfølgelig kan man da. Messen har nu kørt i nogle timer, og der er ikke så lang tid til, vi slutter. Hvad er status på messen? Jamen det er jo helt, helt vildt. Sikke en opbakning, også for lokalsamfundet. Et forsigtigt bud over 1000 mennesker igennem. Langt over det, hvad vi havde forventet. Hvad kan vi forvente til næste år? Til næste år, der tør jeg godt love en større messe i større lokaler. Og flere udstillere, flere sælgere, så helt sikkert. Og stadigvæk i januar måned? Stadigvæk i januar, begyndelsen af februar måned i hvert fald. 100.